Og der kom min hånd. Nå, der er ikke lyd på. Hvor fanden er der ikke lyd på? Vi har ikke noget lyd på. Musby, vi har ingen lyd på. Så tryk på mikrofonen dernede i hjørnet. Ja, det kan vi jo godt gøre. Det kan vi jo egentlig godt gøre. Prøv at gøre det med hovedet. Hvad siger du så? Du er blevet tynd. Prøv lige at se min næse. Prøv at se næsen. Hvad har vi så? Hvad har vi her? Gør det til en kat. En kat? Ja, en kat. Ja. Ej. Nu vil jeg være en hund, far. En hund? Det er mine ører. Gør det til en kanin. Nå, hvad har vi så lavet her? Så ser vi